Vi tager ham lige forhånd. Hun har sagt, at forhånd. Højre, på siden, 8, rock. Frem, tilbage, frem, skop. Frem, tilbage, frem, skop. Nu skal vi lave en step turn og en step quarter turn. Men der er hole lige, så jeg guider jer lige. Vi træder frem på, vi skal rundt om mønstre skulder begge gange. Vi træder frem på højre og laver hole, vender en halv og laver hole. Træder vi frem på højre igen med hole, vender en kvart og hole. Det var altid, jeg håber. Nej, vi skal have vægten på venstre. Vi skal nemlig lave crosswalk. Men skal vi lige tage dig på, kom? Ja, det er så fedt. Skal jeg prøve at tælle det? Vi kan godt huske, at du råbte det. Vi rykker frem. På 7, 8, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Jamen, det er også. Vi skal nu lave rockstep. Vi krydser højre over venstre. Og tilbage. Vi lægger vægten tilbage på venstre og laver et sidestep til højre. På 7. Vi rocker over, tilbage og sejrer ud. Vi gør det samme på venstre. Rock over, tilbage og ud. Så kommer der et lockstep på højre og stop. Lockstep på venstre og stop. Og nu lægger vi ved et lockstep her. Kan I ikke huske det? Vi træder frem på højre. Lukker venstre op bagved, træder frem på højre, og et skop. Vi gør det samme med venstre, træder frem, lukker, træder frem, skop. Så er dansen ikke længere. Vi skal ikke være så langt. Men skal vi lige prøve at tage det fra helt forfra. To væk. Det gør vi bare. Rockstep på højre, på 7, 8, rock frem, tilbage, frem, skop, frem, tilbage, frem, skop. Step, hold, minder, hold, step, quarter turn, hold, push over, tilbage, og side step, push over, tilbage, side step. Kom og lock step og skaff. Og igen med venstre. Og sammen lidt længere. Ja, der er hold, når du træder ud. Step, over, ud, hold. Push over, ud, det er lige så. Der er også hold i den. Vi prøver forfra, jeg prøver at tælle dem. I kan godt huske stepene. Rockstep på 7, 8, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super godt. Skal vi prøve, så vi kan tage de sidste tre væk? Jeg tager til pusten lidt her. Rockstep på højre. På 7, 8, rock frem, tilbage, frem, stop, frem, tilbage, frem, stop, step, hold, vender, hold, step, quarter turn, hold, og over, tilbage, hold, og over, tilbage, hold, lockstep, og stop, lockstep, og stop, forfra, rock, stop, og rock. Step, hold, vender, hold, step, ret, hold, rock over tilbage, hold, rock over tilbage, hold, lock step, og venstre, forfra, rock, stop og rock, step, hold, vender, hold, step, quarter turn, hold, rock over tilbage, hold, og så over tilbage, hold, lock step højre, stop, lock step venstre, stop. Skal vi have flere væk, eller skal vi bare tage musik? Og det er musikken til Rainbow Sands. I skal lige være forberedt på, ikke hvor en arm er den forkerte. Yeah. Almost lost my mind. Almost lost my mind.
Next to me.